Ja, så er vi i gang med sporten nu, og ved du hvad? Stiller lige tilbage til min ven Grisling. Hej, hvad så? Her i dag, så skal vi skal snakke lidt om den globale opvarmning. Ja, jeg ved faktisk ikke helt, hvad det går ud på. Men det er et eller andet med, at solen bliver varmet op. Ja, det tror jeg. Jeg skal ikke snakke om noget andet. Hvad med Egypten? Ja, der er meget varmt. Ja, det er der. Og ja, jeg har lige været i Egypten faktisk. Og ved I hvad? Der var minus 46 grader. Det var en ny rekord. Ja, noget i den stil der. Ved du hvad? Jeg tror bare, vi stiller tilbage til dig, Panda. Hej hej. Ja, og det var så Grisling med nyhederne om den globale opvarmning og hans sommerferie. Ja. Nå, og lad os så se her. Vi skal lige have et lille BAM! Yeah! Det hedder vores næste indslag. Og ved I hvad? Det er nemlig med her pyramide. Ja, vi stiller nu op til en pyramide. Jeg er en stor pyramide, og ved du hvad? For det første, så hedder jeg faktisk pyramide. Og ja, det er sgu ikke så sjovt det her. Jeg laver ikke rigtig noget. Jeg står bare, så kan alle turister komme og kigge på, hvis det vil. Det er fandme lidt nederen. Ved du hvad? Ja. Men det var sporten, vi kom fra, ikke også? Jo. Ja. Ja, her i Egypten, ikke også? Der er fandme ikke så meget sport. Det er alt for varmt. Folk, de gider sgu ikke. De vil hellere tage til Australien, eller det, hvor det nu er henne, ikke også? Ja, eller Afghanistan. Ja, og faktisk, så skal jeg lige sige, at det er faktisk rigtig dejligt her. Fordi der er meget sand. Og ved du hvad? Jeg har faktisk ikke rigtig så meget at sige. Jeg tror bare, vi stiller tilbage til dig, Panda. Eller hvad du nu er, din koala-bjørn, eller hvad nu er. Tilbage til dig. Tusind tak. Ja. Og nu til nyhederne, og det bliver præsenteret af Søren. Hej. Velkommen til nyhederne. Sådan cirka. Nej, det er nyhederne. I dag, så politiet havde fanget en international forbryder. Han havde lige røvet en bank, tror jeg. Noget i den stil der, ja. Og der har vi faktisk et vidne på. Og det var vist dig her. Jamen, det var mig. Og ved du hvad? Det så totalt mega sejt ud, mand. Først så han det forbrydende, ikke også? Han kom med den her lige op i facen på mig. Bang! Ikke også? Og så ved du hvad? Så sagde jeg til ham, forbudt. Det må man ikke. Og ja, det var meget ubehageligt. Ja. Men så kom jeg på en lys idé. Og så ringede jeg fandme også til politiet, ikke også? Så kom politi. Og så, ja, så fik de ham jo anholdt jo. Og ved du hvad? Det var totalt sejt. Ja. Ja, tilbage til dig, mand. Tusind tak. Ja, det var de nyheder, vi havde for i dag. Tusind tak, fordi I så med.